Det er en strålende sommerdag, og Lulu kan mærke spændingen boble i maven. I dag skal Lulu og hendes familie i zoologisk have. Mor pakker lækre madpakker, mens far gør bilen klar. Lulu kan hjælpe dem begge med et smil, mens hun glæder sig til dagens eventyr. Da alt er pakket, sætter familien sig ind i bilen. Lulu kan næsten ikke sidde stille. Hun glæder sig så meget. På vej mod zoo kigger hun ud af vinduet og ser alle de flotte træer og blomster, der suser forbi vinduet. Hendes far tænder for radioen, og de synger alle sammen med på en glad sang. Da de endelig kommer til zoologisk have og har købt billetter, træder de ind i haven fyldt med spændende dyr. Lulu er fuld af forventning og spænding. De går først forbi elefanterne, som med deres store ører vifter i luften. Lulu prøver at vifte med armene på samme måde, mens hun ler. Pludselig hører de et højt brøl. Lulu stopper op. Hendes øjne bliver store af overraskelse. Hvad var det? Spørger hun og griber fat i sin fars hånd. Det var løven, forklarer hendes far. Løven brøler højt for at fortælle alle, at de er kongen over savannen. Lulu er imponeret. Kongen over savannen, gentager hun, mens de fortsætter med deres tur. Da de når til girafferne, bliver Lulu helt begejstret af deres lange, elegante halse. Hun peger ivrigt og råber, giraf, giraf! Hendes far ler og siger, ja Lulu, det er en giraf. Se hvordan den rækker helt op til træerne for at spise bladene. Lulu forsøger selv at strække sin hals, som om hun også er en giraf. Lulu løber straks hen mod køerne og fårene. Hendes far tager hendes hånd og begynder at tale om koen. Koen giver os mælk, som vi drikker hver dag. Den spiser meget græs, og en ko har 4 maver. Lulu nikker interesseret. Men da koen pludselig murer, brister hun i latter og begynder at efterligne den. Mu! Mu! Hendes forældre ler også, og snart lyder hele familien som en flok køer i zoologisk have. Lige ved siden af gården opdager Lulu et stort træ med sutter hængende i grenene. Mor, far, hvad er det? Spørger hun nysgerrigt. Hendes far forklarer, at det er suttetræet, hvor børn hænger deres sutter, når de er klar til at sige farvel til den. Lulu tænker et øjeblik, og med et stort smil beslutter hun sig for at hænge sin sut op i træet. Farvel, sut, siger hun og vinker til træet, bamserne og alle de andre sutter. Efter denne begivenhedsrige dag er Lulu helt udmattet. Da de kommer hjem, spiser hun aftensmad og børster sine tænder. Men da hun skal til at gå i seng, opdager hun, at hun ikke længere har sin sut. Hun kigger bekymret op på sin far. Din sut hænger jo på træet i zoologisk have, siger han blidt. Lulu smiler ved tanken om suttetræet, der passer på en sut. Med et roligt smil lukker hun øjnene, og kort tid efter sover hun trygt.